når der lige er en pause i at sidde og lave musik, så kan Lars godt sige sådan, jeg tror, jeg vil lidt ligne Lars Muhl, eller Sanne, kan han også godt sige, og så kommer han i fuld leopard næste dag. Tøjet har jo masser af betydning, uden at mig og Laurits nødvendigvis er eksperter i noget som helst med tøj. Og Laurits er så heldig, at han kan passe damestørrelser. Den her, den er noget helt særligt, fordi den er tegnet af en fan, og sådan syder jeg af en, jeg kender rigtig godt. Den her, den går godt med netundertrøje, mandens lingerie, og derfor har den en dybere udskæring. Jeg har den samme jakke på hver gang, og jeg kunne mærke, at jakken fra turnéen sidste år passede ikke til i år. Stemningen lige nu i musik er ret god på en eller anden måde. Teksterne er lette, og håbet er lysegrønt. Vi kan ikke styre, hvad folk de opfatter. Vi kan bare invitere ind til koncerten, og så være stolte af de 70 minutter, vi har sat sammen. Men vi tager det seriøst, det vil jeg godt sige, en gang for alle. Selvfølgelig gør vi det. Ting, man ikke tager seriøst, holder 3 måneder.